I 5 år har den danske statsborger Barlen Abdullah Mahmoud været folkevalgt politiker i Irak. Det er et job, der sikrer ham en solid løn, pension, fri bil og fri bolig. Men oven i det får han dansk førtidspension fra Albertslund Kommune, som intet har anet om Mahmouds dobbeltliv. Officielt lever Barlen Abdullah Mahmoud en beskeden tilværelse som førtidspensionist i Albertslund. Men Mahmoud er medlem af det kurdiske selvstyre i Irak. Han tjener omkring 300.000 danske kroner om året, plus blandt andet pension, fri bil og egen luksuslejlighed. Alt det får han uden at miste sin pension eller betale skat her i Danmark. Albertslund Kommune har udbetalt omkring 750.000 kroner i pension til Mahmoud, mens han har levet som parlamentariker i Irak. Det har ikke været kendt for kommunen, at det var sådan, og vi vil selvfølgelig straks i morgen tidlig kulegrave sagen og få lavet notat til det sociale udvalg om den. Ifølge Ekstrabladets oplysninger er Barlen Abdullah Mahmoud kun en ud af flere irakiske parlamentarikere, der lever af dansk pension. Mere om den sag i nyhederne kl. 19.